Hvis du har et arbejde, og der i det arbejde er en kontakt med nogle borgere, og der i den kontakt er nogle krav til, hvordan du skal være, så kan man tale om, at der er nogle høje følelsesmæssige krav. Og så er det noget, der er med i vores bekendtgørelse, noget vi mener noget om. Jeg hedder Jenny Hjortebjerg, og jeg er psykolog i Arbejdstilsynet, og jeg har været med til at lave bekendtgørelsen om psykisk arbejdsmiljø. Man kan sige, at følelsesmæssige krav, det har vi alle sammen, stort set, når vi på en eller anden måde indgår i nogle interaktioner med andre mennesker. De høje følelsesmæssige krav, jamen det er, når der er nogle særlige krav til, hvordan du skal håndtere dels de borgers følelser, deres adfærd, men også dine egne følelser, om du skal lægge låg på dine egne følelser, skjule dem, måske vise noget udadtil, som du egentlig ikke føler indeni. Det kan jo for eksempel handle om at skulle agere og opføre sig professionelt, selvom du bliver overfuset af en pårørende. De her krav, der er i den her kontakt med de mennesker, du arbejder med, det er dem, vi er optaget af, og det er dem, vi har regler om. Og det handler om, at det skal foregå på en forsvarlig måde, sådan så du ikke bliver syg af det eller kommer til skade af det. Virksomhederne har en pligt til at forebygge, at de ansatte de ikke bliver syge eller kommer til skade af høje følelsesmæssige krav i arbejdet. Det handler om, at det her med at have høje følelsesmæssige krav i sit arbejde, det kan være meget meningsfuldt, det kan være udviklende og meget tilfredsstillende, særligt når man lykkes med det, hvis man hjælper en borger hen et bedre sted med sin indsats. Men vi ved også, at det kan være forbundet med en risiko, hvis der ikke er en forebyggelse til stede. Og det handler rigtig meget om at se på den her kontakt, for det er der i de høje følelsesmæssige krav ligger, og det er der i, der er en potentiel belastning. Så du skal interessere dig for den her kontakt, de ansatte har med en borger eller med en patient, og se på, jamen, hvad er det så for nogle krav, der bliver stillet til de ansatte deri. Og så kan der være en forebyggelse ved, at de ansatte får mulighed for at forberede den her kontakt. Det kan også handle om, at de har de fornødne ressourcer og de færdigheder, der skal til for at kunne levere det her stykke arbejde, der forventes af dem i kontakten. Så kan det også handle om, at de skal kunne efterbearbejde den kontakt, de har været i, hvis det har været en svær kontakt. For nogle kan det være supervision, som er et relevant tiltag, og for andre vil det være noget andet. Og pointen er, at det vigtige er, at du skal se på det helt konkrete arbejde. Hvad er det lige præcis for et arbejde, vi udfører her? Og så skal du tilpasse din forebyggelse til det. Så det handler ikke om, at hvis du har høje følelsesmæssige krav, at du så bare laver en masse forskellige forebyggelsestiltag. Du skal finde de forebyggelsestiltag, som er de rigtige, som er de effektive og de virksomme, så de på den måde kan være med til at reducere noget af den belastning, der kan være i høje følelsesmæssige krav.